Ja. Det er fordi, der er den her fest, som alle mine venner skal med til, og jeg mener virkelig alle. Men det er fordi, man skal være 16, og Bob, jeg er kun... 16. Du er kun 15, skat. Jamen, det er virkelig festen i år. Alle skal med. Den sommerhustur. Ja, fuck den. Jeg skal med til festen. Vi har jo aftalt det så lang tid. Ja, ved du hvad, hvis jeg ikke kommer med, hvordan tror du så folk, de ser mig? Var jeg der totalt nede, hvis jeg ikke kommer med til den fest? Det er fuldkommen ligeglade med. Vi havde en aftale. Dig, mig og far. Du prøver bare at ødelægge mit liv. Det er da helt vildt. Hvordan tror du, det er for mig? Anton! Klokken er nu 12.00, og du blev taget med på politistationen på grund af, at vi har taget dig med falsk ID på diskotek Glow, hvor du udgiver dig for at være 16, og du er i virkeligheden kun 15. Og vi har kontaktet din mor, og hun er på vej, og så synes jeg lige, vi skal tage den derfra, hvad vi gør. For det her, det kan have store konsekvenser for dig. Altså, jeg kan ikke sådan helt huske, hvad der skete, men altså, det er kun et år, altså, hvad fanden, og min mor, altså, hun bliver sgu da stik tosset, jeg får da stuerester og det hele. Ej, altså, kan vi ikke bare lige lade det her smut, og så går jeg hjem, og jeg lader være med at gøre det igen, det lover jeg. Ja, men du får altså 700 kroner i bøde, på grund af, at det er ulovligt, og det er ikke noget, jeg kan gøre noget ved. Du har gjort noget ulovligt, og det må du så forklare din mor, når hun kommer. Om hun så bliver glad for det eller ej, det er svært at sige. Yes, du har sikkert hørt fra de der politifolk, at jeg var til festen. Og så jeg skal lige sige, at jeg fik en bøde på 700 kroner, jeg skal betale en mandag. Og jeg har altså lært min lektie, og jeg er virkelig, virkelig ked af, at jeg tog til festen. Jeg gør det aldrig igen. Jeg er virkelig, virkelig ked af det, mor. Jeg har lært min lektie. Kommer aldrig til at ske igen, vel? Nej, Aldrig. nej, det gør det ikke. Jeg lover det. Jeg går aldrig til fest igen uden at spørge om lov. Godt. Mor? Ja. Det er noget, jeg gerne vil spørge dig om. Fordi at der er den her fest, som alle mine venner skal med til. Virkelig, jeg mener alle. Og jeg vil så gerne med, men problemet er, at man skal være 16 for at komme med, og jeg er jo 15. Hvad blev der lige af den sommerhustur, vi skulle til i morgen, var? Jamen, det er virkelig festen i år, jeg skal med. Altså, jeg vil da være totalt asocial, hvis jeg ikke kommer med. Esmeralda. Lover, og jeg lover, jeg passer på mig selv. Jeg lover det. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Og prøv her, skat. I morgen så skal vi også sommer. Fuck! Mor? Ja. Fordi der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. Der er nemlig den her fest, som alle jer